Vi er godt i gang med ugen, der byder på EM-bold på dansk jord. Det er vi mange, der har glædet os til. Især her hos Tøjmanden, hvor Tom Rene i Rudkøbing er klar. Og jeg ved, det er en stor, stor begivenhed her hos dig, når der er EM- eller VM-bold. Den har jeg jo glædet mig til i et helt år. Det skulle være sidste år, men nu er det i år. Og vi glæder os sindssygt meget. Så kreativiteten, den er bare klar hos Tøjmanden. Og der er jo efterhånden kommet sådan en tradition for, at du har en helt speciel gimmick, når Danmark spiller kamp i EM-regi. Ja, jeg tør jo næsten ikke lade være, fordi vores dejlige kunder, de går jo og glæder sig og håber på, at vi gør det igen og igen. Så hvis Danmark, de vinder 1-0 på lørdag over Finland, så de varer, der er købt på lørdag, dem giver vi 100% penge tilbage. Og det er altså hele lørdagen fra I åbner kl. 9.30? Det er fra kl. 9.30 til kl. 14 på lørdag. Er der nogen grænse? Er der noget? Altså hvis nu jeg vælger at købe for 30.000 kroner, så skal du af med 30.000 til mig jo. Du skal være hjertelig velkommen, og jeg skal gerne give dig 30.000 kroner tilbage på mandag. Det er jo en event, I har kørt før, og det er gået ja, godt eller dårligt, alt afhængig af, hvordan man ser på det. Men jeg ved, at du sidste gang kom af med en anselig sum, fordi der faktisk var budet rigtigt, nemlig at Danmark vandt. Det blev en rigtig dyr fornøjelse for 2 år siden, da vi spillede VM. Der gættede vi på, at Danmark skulle vinde 1-0 over Peru, og det gjorde de. Så jeg måtte frem med kontanterne mandag morgen, for der var en lille fin kø, der skulle have penge tilbage, men det var dejligt, og de var glade, og de har fundet dejligt tøj, og det er pissegodt. Og du kan altså også benytte dig af det her fantastiske tilbud. Det er nu her på lørdag hos Tøjmanden i Rudkøbing. Fra kl. 9.30 er der åben, og alt hvad du køber dagen igennem, skal du bare gemme bongen på. Og hvis det så bliver 1-0 til Danmark over Finland, som Tom og hans staff forudser, ja, så får du altså pengene for købene tilbage. Det er nu på lørdag fra kl. 9.30 i Rudkøbing hos Tøjmanden. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.